Det her er vores screencast om muskler, synapser og aktionspotentiale. På denne figur ser man en neuromuskulær synapse, hvor skeletmusklerne styres af impulser fra det motoriske nervesystem. På figuren kan man se en motorisk nervecelle, som så sidder fast på en muskelfiber. Nervecellerne sidder fast med nerveenderne på muskelfibrene, og dette kaldes også for neuromuskulær synapse. En smal synapsespalte skiller nerveendernes og muskelfibernes membraner fra hinanden. Og når nerveimpulsen så rammer musklen, bliver der frigivet et transportstof, som hedder acetylcholin. Og når acetylcholinen bliver frigivet fra nerveenden, binder det sig til acetylcholinreceptorerne i sarkolemma, og derefter så bliver der åbnet nogle ionkanaler. Nu zoomer vi ind på denne del af figuren. På figuren der zoomer vi helt ind på synapsen, hvor man kan se, at vexillerne med acetylcholin og vexillerne de bliver påvirket af calcium, som strømmer ind af calciumkanalen, og aktionspotentialet bliver sendt ned med impulsretningen herfra. I det at der bliver skabt en spændingsforskel i natrium-kaliumpumpen, i det at natrium har i det at koncentrationen af natrium er større uden for muskelfiberen, og kalium er større inden for muskelfiberen, som er udgangspunktet for, at der kan etableres aktionspotentiale i muskelfiberen, når acetylcholin binder sig til receptorerne. Når acetylcholin binder sig til receptorerne, åbner ionkanalerne, og der strømmer natrium ind i muskelfiberen, mens at kalium strømmer ud af muskelfiberen, og dermed spalter acetylcholinesterase acetylcholinen, og dermed lukkes natriumkanalen. Som vi kan se på figuren her, så sker der det, at aktionspotentialet udbredes i T-rørene. Herved påvirkes det sarkoplasmatiske reticulum. Så CA2+ kanaler i det sarkoplasmatiske reticulum åbnes, og CA2+ strømmer ud i cytoplasma. ATP-krævende CA2+ pumper sørger for tilbagepumpning af CA2+ ind i det sarkoplasmatiske reticulum.